var under opførelse. Men den kan man nu næsten ikke se mere, for blikkenslagerne er nu rykket ind og er i fuld gang med at lægge kobbertag. Der skal bruges i alt 30 tons kobber til at dække det 2.500 kvadratmeter store tag. Og endnu en gang er det de gamle håndværksmetoder, som næsten var uddøde, der kommer til deres ret. Vi er nogle enkelte firmaer her i København og i omegnen, der laver det. Men det ligger lidt til grund til, at på et tidspunkt, der var det ligesom ved at udgå faget. Der var ikke ret mange, der lavede det. Men heldigvis er der blevet lukket op, så folk har fået smag for det, og man er gået i gang med at restaurere statens ejendom, så faget er virkelig blomstret op igen. Kobberet kommer fra Tyskland i plader, som inde i selve kirkerummet bliver skåret til og samlet til lange baner eller reder, som det kaldes. Derefter bliver de transporteret op på taget, hvor de bliver rullet ud og passet sammen, og så kan falsningen begynde. Falsning betyder, at den høje kant fra den ene kobberbane med et såkaldt falsejern bliver bøjet ned over den lave kant på den næste kobberbane. Denne proces gentages, sådan at man har en holdbar samling på i alt 4 lag kobber.